Han er her endnu. Emil fra Løttenberg. Syvende og sidste kapitel. Tredje og sidste del. Der var fuldt af mennesker i doktorens venteværelse, da Emil kom faren ind. Doktoren stak netop hovedet ud af sit konsultationsværelse for at se, hvis tur det var til at blive kureret på. I det samme råbte Emil, så det gav et sæt i hele forsamlingen. Alfred ligger ude i slæden og dør, Dr. Nguyen Han fik i en fart et par af de ventende mænd med sig ud, og så bar de forsigtigt Alfred ind og lagde ham på operationsbordet. Da doktoren lige havde kastet blik på Alfred, råbte han ud i venteværelset. Gå hjem alle sammen, jeg har ikke tid nu. Emil havde troet, at Alfred ville blive rask, så snart han bare kom til doktoren. Men da han nu så doktoren ryste på hovedet omtrent, som tydeligt mig havde gjort, blev han bange. Sæt det nu for sent. Sæt, der, der ikke fandtes nogen hjælp fra Alfred. Det gjorde så forfærdelig ondt i ham i tanken, at han med gråden i halsen bønfaldt doktoren. Du må få min hest, hvis du gør ham rask. Også min gris. Bare du vil gøre ham rask. Tror du, du kan? Doktoren så lige på Emil. Jeg skal gøre, hvad jeg kan, men jeg lover ikke noget. Alfred lå så stille, som om han allerede var død. Pludselig åbnede han øjnene og kiggede forvirret på Emil. Nå, der er du, Emil, sagde han. Ja, det er Emil, sagde doktoren, men nu er det bedst, at han går lidt ud, for nu bliver jeg nødt til at skære i dig, Alfred. Man kunne se på Alfreds øjne, at han blev bange. Han var jo ikke vant til læger, der skar i en. Jeg tror, han er lidt bange, sagde Emil. Det er måske bedst, at jeg bliver hos ham. Doktoren nikkede. Ja, når du har klaret for ham herhen, så klarer du vel også det her, sagde han. Og Emil tog Alfreds raske hånd i sin og holdt den fast, mens doktoren skar i den anden. Alfred sagde ikke en lyd. Han hverken skreg eller græd. Det var kun Emil, der græd lidt, men ganske stille, så ingen mærkede det. Emil kom ikke hjem med Alfred før dagen før juleaften der havde hele Lønneberg hørt om hans bedrift, og alle jublede. Ja, ham lige et knæk fra kathold har jeg altid så godt kunne lide, sagde de alle sammen. Jeg kan ikke forstå, for der er altid nogen, der skal beklages over ham. jeg finder alle dreng på. Emil havde forresten et brev med til sin far og mor fra doktoren. I har en dreng, I kan være stolte af, stod der blandt andet. Og Emils mor skrev en blå stilbog, min Gud, hvor du trøstede mit arme hjerte, som så tit har været fortvivlet over Emil. Jeg skal nok sørge for, at de får det her at vide helt sorgen. Men urolige dage havde de jo kraft på Kathold, før de nåede så langt. Da de den forfærdelige morgen opdagede, at Emil og Alfred var væk, blev Emils far i den grad ud af sig selv, at han fik ondt i maven og måtte gå i seng. Han troede aldrig, at han skulle se Emil mere, Senere kom der jo besked fra Marianne Lund, så han blev roligere. Men ondt i maven havde han stadig, da Emil kom faren ind i sovekammeret for at vise sin far, at nu var han her igen. Emils far så på ham og blev blank i øjnene. Du er en god dreng, Emil, sagde han. Og Emil blev så glad, af hjertet hoppede i livet på ham. Det var sandelig en af de dage, han kunne lide sin far. Og Emils mor ligefrem kroede sig af stolthed. Ja, han er dygtig, vores Emil, sagde hun og klappede Emil på det hvide uldhår. Emils far lå med et varmt grydelå på maven, for det dulmede så dejligt. Men nu var det blevet afkølet og trængt til at varmes igen. Det kan jeg gøre, råbte Emil i øvrigt. Jeg er vant til at passe syge nu. Emils far nikkede bifaldende. Og så kan du give mig et glas saftvand, vand, sagde han til Emils mor. Ja, nu havde han det skam godt, når han kunne ligge der og blive vartet op. Men Emils mor havde også andet at tage sig til, så det var lidt, før hun havde saftevandet vandet parat. Hun skulle lige til at gå ind med glasset, da hun hørte et afsindigt brøl inden for sovekammeret. Det kom fra Emils far. Uden at tøve styrtede hun derind. I det samme kom grydelåget farne tværs over gulvet, lige imod hende. Hun nåede akkurat og smutte til side, men spildte af lutter for skrækkelse alt saftevandet, der sprøjtede ud over grydelåget. Det spruttede voldsomt. Ulyksalig dreng, hvor meget varmede du dog grydelået? spurgte hun Emil, der stod helt lamslået. Jeg troede, det skulle være omtrent som et strygejern, sagde han. Det viste sig senere, at Emils far var faldet i søvn, mens Emil var ude i køkkenet for at varme på komfuret. Og da Emil kom ind og så, hvor fredeligt hans far lå og sov, ville han selvfølgelig ikke vække ham, men listede forsigtigt låget ind under dynen og lagde det på hans mave. Det var jo frygtelig uheldigt, at det skulle være blevet så varmt. Emils mor gjorde, hvad hun kunne for at berolige sin mand. Så, så, nu kommer jeg med herup, altså. Men Emil svar stod op. Han turde ikke ligge i sengen mere nu, da Emil var kommet hjem, sagde han. For resten vil han også hilse på Alfred. Alfred sad i køkkenet, lidt bleg om næbet og med arm i ben, men ellers glad for noget, og lignende surede om ham som en henrygt bil. Hun og tytbær mig var ved at puske kår og tøj. Alle, gryder og potter og pander skulle være skinnende blanke nu til jul. Men lige kunne ikke holde sig i ro. Hun rendte rundt om Alfred med pussekluden i den ene hånd og en form i den anden og tædede sig, som om hun helt uventet havde fundet en guldklump midt i sit køben. der tog heller ikke øjnene fra Alfred. Hun så alvorligt på ham og vidste ikke rigtigt, om det virkelig var den gamle Alfred, der var kommet tilbage. Tydeligt var Maja havde i et af sine store øjeblik. Hun snakkede blodforgiftning, så skummet stod hende i mundvigen. Alfred kunne være glad, at det var godt, som det gik, sagde hun. Men du skal ikke være for kæp, her, for ser du blodforgiftning, det er noget grueligt tvært og langvejt noget, så en er syg længe efter, en er blevet rask. Sådan er det med det. Den aften hyggede de sig rigtigt på I Emils mor tog hul på den nylavede grønpølse, og de sad og spiste pølse i det julefine køkken i fryd og glæde. Emil, hans mor og far, Lille der og Alfred, line og Tyttebær Maja. Ja, det var en rigtig lille juleaften med lys på bordet og alting. Og pølsen var helt som den skulle være, brun og sprødstegt, og de fik Tyttebær til. Navnlig Alfred spiste meget, selvom det var lidt besværligt kun at bruge den ene hånd. Lina kiggede kærligt på ham og så kom hun lige med et i de tanker om noget. Jamen, Alfred, nu du ingen blodforgiftning, så kan vi vel gifte os til foråret, ikke? Alfred blev så forskrækket, at han hoppede i stolen og spildte en hel masse tytbær ned på sin bukse. Det kan jeg ikke, Lothar, sagde han. Jeg har jo en tomfinger til. Hvem siger, at jeg ikke for blodforgiftning i den også? Hvis du gør det, sagde Emil, så graver jeg dig ned nord for huset for at bringe dig til Marianne lund, Det gør jeg aldrig mere mig Maja glodet vredt på ham. Ja, der er nogen, der skal køre vrøvl over alting, det ved jeg nok, sagde hun forarvet. Da de nu sad der i julelysende skær, og havde det så godt og lige frem højtidligt, tog Emils mor brevet, hun havde forklædet lommen frem, og læste for dem, hvad doktoren havde skrevet om Emil. Det var ingen skade til, om de fik det at høre alle sammen, synes hun. Alle var tavse bagefter så stille, for det var jo store og fine ord helt igennem. Endelig sagde lille Ida. Det var om dig, Emil. Men Emil sad og var flov og vidste ikke, hvor han skulle vende sig hen. De kiggede jo på ham alle sammen, og det kunne han ikke lide. Derfor kiggede han stedet ud af vinduet. Det var nu heller ikke videre opmuntrende, for nu snede de igen, og han vidste nok, hvem der skulle ud og kaste sne i næste morgen tidligt. Han tog igen fat på grønpølsen. Men han stirrede stift ned til lærkenen, mens han spiste, og så kun hurtigt op en gang imellem for at se, om de stadig kiggede på ham. Hans mor gjorde i hvert fald. Hun kunne ikke tage blikket fra sin elskede dreng. Han var så sød, som han sad der med sine røde kender, det hvide uldhår og de fromme blå øjne. Han lignede en rigtig lille juleengel, synes hun. Og nu havde hun jo også doktorens ord for, at hun havde ret til at være stolt af ham. Det er mærkeligt, sagde hun, men samtidig, når jeg ser på Emil, for, jeg fornemmelsen af, at han bliver til noget stort en gang. Emil svar så tvivlende ud. Hvor stort? Hvad skulle det være? spurgte han. Jeg ved ikke. formand, måske, eller sådan noget. Der lød et skræl, grin fra Line. De kan da ikke have en sovnrådsformand, der finder på streger, råbte hun. Emils mor så strengt på hende, men sagde ikke noget, bød bare grønpølsen rundt igen med små, vrede håndbevægelser. Emil fik en portion til. Da han langsomt lod tyttebærsyltetøjet drøbe ned over pølsen på sin tallerken, kom han til at tænke på det, hans mor havde sagt. Tænk om han virkelig blev sovnerådsformand, når han blev stor. Det var måske slet ikke nogen dum idé, og nogen skulle være det. Så kom han til at tænke på det, Line havde sagt. Hvis han nu blev en sovnerådsformand og fandt på skarnstreger, hvad slags skarnstreger kunne der så være tale om? Han skænkede mælk i sit glas og tænkte videre. Sorgeråds formands kunne vel ikke være ganske almindelige skarnstreger? Dem fandt man måske ikke på, sådan i en håndvinding. Han førte glasset til munden for at tage en mundfuld mælk. Akkurat i det øjeblik fik han ideen til en vældig skov skarnstreger og gav et latterfnys, så mælken spruttede ud over bordet og hans far i skøn forening. Hans far blev ikke engang særlig fred. Man kunne jo ikke sådan skælde ud på en, som doktoren havde rost i høje toner, og som lige havde udført en usædvanlig bedrift. Emils far nåede med at tørre mælken af sig og sige en lidt bister Ja, nu kan man da mærke, hvem der er kommet hjem. Så må du ikke sige, sagde Emils mor bebrejdende, og Emils far tager og fordybede sig i overvejelserne om sin søn og hans fremtid. At Emil nogensinde skulle blive for mand, det tvivler jeg på, sagde han endelig. Men derfor kan der godt blive et nogenlunde ordentligt menneske ud af ham, hvis han får lov at leve og bevare helsen, om Gud vil. Emils mor nikkede. Ja, om Gud vil. Og hvis Emil vil, sagde Lille Ida. Emil smilede et fromt lille smil. Vi får se, sagde han. Vi får se. Og så blev det nat, og alle sov fredeligt og roligt, mens sneen faldt over katholdt og hele Lønberg og hele Småland. Nej, nej, doktoren tog ikke Lukas så gik grisepjoget fra Emil. Det behøver du ikke at være bange for. Og det var slut på Han er endnu, Emil fra Lønberg.